Goddag alle sammen, Brisse her, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Der har lige været Guldtube. Jeg har snakket for meget, jeg har råbt for meget til Guldtuben, så min stemme den er lidt brugt. Men i dag, der har jeg besøg af endnu en, der skal prøve kræfter med at spille lidt fodbold. Vi skal se, hvad han kan med en fodbold, men denne gang er det ikke en YouTuber, det er rent faktisk en sanger. Kan I gætte, hvem det er? Hvis I ikke ved, hvem det er, så lyt lige med her, for her kommer to af hans sange. Den pige, hun er farlig, hun kan gøre dig uartig, vokset op som ørne. Dreng, der bare vil frem, hey. Det er Christian, aka Fætter, vi har med i dag. Men til forskel fra de andre videoer, hvor jeg tester, så har vi altså også Lukas med i dag, som kommer til at spille en lille smule med. De er gode venner, så det var oplagt, at de begge to får lov til at være med i videoen. Har du, har du tiltro til din makker? Jeg vil sige, at med mange forsøg, eller med nogle forsøg, så tror jeg godt, at At tingene kan lykkes. Kan lade sig gøre. Altså, der er jo flere udfordringer. Han skal selvfølgelig jonglere, men han skal også se, om han kan slå en aflevering til dig. Og så skal han selvfølgelig også spille noget fodbold mod mig til sidst, men jeg tæver dig. Der har du også. Der har du også 3 forsøg, så det kan også være, det lykkes. Men jeg tænker, vi bytter lidt rundt på udfordringen i dag. Så i dag der starter vi med at slå afleveringerne. Gå ned til vandet og få det overstået, for jeg går ud fra, at der nok kommer en del bolde i vandet. Jeg ved ikke, hvor meget fodbold du har spillet, Christian, men det er ikke særlig meget. Nu er jeg også gode venner med Lukas, og han har også sagt, at fodbold er nok ikke det, du har spillet mest af i dit liv. Nej, det er det helt klart ikke. Der er jeg faktisk pænt elendig, hvis jeg skal være. Nå, jeg ved. Men det kan være et overraskende dag. Skal vi ikke bare komme ned til vandet, og så prøver vi det, ikke? Jo, det er en god idé. Lad os gå ned til vandet. Kom bare, drenge. Nå, drenge, skal vi til det? Skal vi da. Hvordan er dine sparkefærdigheder? Fucking elendig. Nej, det er det, vi skal have gang i. Lukas, du kommer til at stå helt over på den anden side derovre. Over på platformen derovre. Ja. Christian, Fætter, du skal simpelthen slå en bold herfra. Hele vejen derovre, så Lukas skal tage ned. Tror du, kan du godt få den derovre? Nej. Har du aldrig spillet fodbold før? Ikke rigtig, nej. Det har jeg faktisk ikke. Jeg er pænt elendig. Så tror jeg faktisk, det kommer til at blive rigtig, rigtig sjovt. Det bliver sjovt. Der er i hvert fald nok nogle bolde, der skal hen i vandet. Er det dig, der gør det? Ellers har vi en redningskrans herovre bagved. Det kan være, at vi får brug for den, men Lukas... Jeg tror ikke, jeg skal i vandet. Nej, det plejer jeg i hvert fald ikke at ville. Det må vi se på, men hopper du ikke over på den anden side, så liner vi bare op. Så skal vi have nogle bolde derovre. God teamwork. Jeg slutter. Skal vi se, om vi kan få den i første? Det kan vi godt prøve, men det kommer ikke til at ske. Altså, vi prøver. Jeg kan allerede godt fortælle dig, ikke også? Den kommer ikke derover. Altså, jeg er bare dødsens ærlig. Ja, men lad os... Skal jeg? Ja, du hugger bare til. Lad os få den først. Det er det, jeg mener. Den måske jeg slå smut. Kom bare. Giv den, hvad du kan. Det kan jeg heller ikke. Kom bare. Ja, prøv at tage længere. Ja, jeg kan aldrig mere falde i vandet, for helvede. Jeg kan komme herud. Kom så. Ja. Nej. Det var ikke helt tosset. Den var ikke helt dum. Altså, jeg vil til gengæld sige, hvis du så endelig får den over med den kanonkugle, du sender afsted, jeg tror ikke, han kan tage den ned over. Det er ligegyldigt. Fuldstændig irrelevant. Han må bare være klar. Det er fuldstændig irrelevant. Kom bare. Det er bare mit job at få den over. Det er rigtigt. Det er hans job at tage den ned. Hvad laver du? Fik du den? Stærkt. Nej. Jeg kan derimod sprøjte masser af vand. Særligt. Min spark. Åh! Yes. Så blev han våd. Kom så. Yeah. Det kan være det lettere med den. Den er faktisk lidt blødere end de andre, der er ikke så meget luft i den. Nej, præcis. Ja, og jeg har ikke rigtig nogen sparkeevner, så lad os tro det helt klart. Det kan være det, vi skal. Det er den, vi kører med. Kan vi godt skyde efter anden? Altså, hvis du kan ramme anden, så er det meget imponerende. Altså, du kan ikke ramme Lukas derovre, men du vil gerne skyde efter en lille anden. Det giver også lidt ondt. Ja, vi lader dyrene være. Det går ikke helt som planlagt her til at starte med. Han har ikke rigtig ramt Lukas derovre endnu, men vi har masser af forsøg, vi har masser af tid, så lad os nu se, om vi ikke lige kan få en bold derovre, så Lukas i det mindste har en chance for måske bare at tæmme en enkelt en. Kom nu, Fætter, mand. Hvordan synes du selv, det går indtil videre? Fucking godt, mand. Går det bedre end forventet, eller? Nej, det går præcis som forventet. Jeg har ikke fået nogen derovre endnu, og jeg tror, det kommer til at blive. Men føler du, har en chance for at få den derovre? Altså, nu havde Rasmus Bro her med på et tidspunkt. Det var faktisk lidt det samme. Jeg har faktisk samme sparketeknik. I bruger begge to en stiv tog. Ja, det er også simpelthen sådan, at man får den stiveste af de stiveste tog. Men hvorfor en tog? Hvorfor ikke et ridspark eller en halv? Fordi jeg har aldrig lært det. Nå,
Så det er simpelthen bare derfor? Yep. Jeg kan ikke finde ud af det. Det er så simpelt er det. Nå, jamen lad os prøve igen. Vi skal lige se, om vi ikke kan få bare én bold derover. Lukas skal også lige have en chance for at få at tæmme én bold. Han skal bare være klar, når han kommer. Det er synd for ham, at han ikke får lov til det. Han står og fryser derovre. Hvad laver du, Lukas? Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad der sker herovre. Der er lige en, der fisker bolden op her. Er vi klar til at give den en over? Nu skal den bare have... Nu skal den bare fyres. Nu er du varm. Jeg er fucking varm. Fedt, nu er du varm. Kom så. Nu er du varm. Kom så. Hvis du er jeg også bange for at ryge. Fuck! Ej. Nu kommer en blødbold, fedt. Det er din bold, den her. Jeg tror jeg godt, du kan. Ja! Ej. Stop og vent! Du sparkede nærmest for langt der. Er du bedre med hænderne? Det eneste, jeg er god til, ikke også? Ja. Det er dans. Det er dans. Dans er jeg stjernehamrende god til. Men min fodbold, det er bare ikke lige min kop til. Hvor fanden skulle den hen? Ej, du... Ja, det er fint. Jeg ser, hvad jeg mener. Det var ikke lige forbi. Hvad er der med dig og dine hænder? Jeg ved ikke, hvad der er værst. Hans hænder eller hans ben? Der er ikke noget, der går. Hvad fanden skulle den hen? De ligger afsted ude i vandet. Skal vi lige til at kigge? Der er en der. Der er også en over i det der. Der på en der. Ej. Christian, boldene skal ikke i vandet. Vi skal over til Lukas. Fra sanger til livredder. Det er ikke også. Fuck. Ej, du er tæt på! Det var ellers et fremragende forsøg det der. Christian, indtil videre så har du formået i dag ikke at ramme noget som helst. Du har hverken grebet noget. Fuck! Du har hverken grebet noget, ramt noget, eller fanget en bold. Det er fuldstændig rart. Der var jeg altså lige ved, jeg var altså lige ved at flue med der. Det der sker nu, det er fedt, og han... Han har simpelthen valgt at hoppe i vandet. Alle bolden de ligger midt ud i det hele, så vi ikke får fat i dem. Så den eneste måde at få fat i dem, det er at hoppe ud i vandet. Skal man ned og hente dem? Han gør det kraftedet! Du fucking bare beskidt her. Du laver den dyre. Jeg laver den dyre. Den er også lidt den billige, jeg er ikke helt sikker. Det er klart, at jeg kaster den der ud efter mig. Hvor dybt er der overhovedet? Så laver vi lige en hovedspring. Vi skal have hovedspring så. Nå. Stærkt. Det er hårdt. Det er hårdt at være sanger, hva'? Ja. Det er hårdt at være sanger. Det er fucking hårdt. Ej, læg dem op her, så er jeg klar. Jeg er klar med høje skøjten. Godt kæmpet. Christian, skal vi ikke bare sige, at det var det for afleveringerne? Jeg tror ikke, vi kommer meget tættere på. Ej. Det ender også med, at jeg lige pludselig mister et par bolde, eller du skal i vandet flere gange. Skal vi ikke bare kalde den her ved den her udfordring, og så erkender vi bare, at... Jeg er pisse elendig til fodbold. Men indtil videre, så er afleveringer, det er nok ikke lige dit game. Ej, det... Okay, så få noget tøj på, og så går vi videre til det næste. Få noget tøj på. Christian, fætter, er du ready til næste udfordring? Det tror jeg. Næste udfordring. Nu har vi byttet lidt rundt på det i dag. Normalt så starter man med at jonglere, men i dag, der bliver den anden udfordring, at du skal jonglere. Du har 5 forsøg. Til at se, hvor mange du kan få. Jeg kan sige, at Jannik Rundholdt, han fik 6 eller 7. Gælder brystet? Ja, det tæller. Var det 6? Ja, så tror jeg det. Så hvis du kan slå det, så er du ikke den dårligste, der har været med. Men får du under jeg det? Jeg får 2. Ej, du skal tro på dig selv, mand. Jeg får 2. Kom over, mand. Du skal tro på dig selv. Der er mange ting, hvor jeg tror på mig selv, også. Fodbold er bare ikke en af dem. Har du rekord? Har du prøvet det før? Jeg tror, at da jeg gik i 4. klasse, kunne jeg nå 6. Nå, jamen det er jo ligesom med Jannik. Så er du ældre nu, ja, så kan du nå 10 jo. Nej, jeg er blevet ældre og blevet langt mere boldmongol. Okay, men skal vi ikke bare give det et... Det er både lov og jamen, jeg kan ikke engang få den så højt op, ikke? Men lad os gøre det... Det tæller jeg ikke. Lad os gøre det lidt nemmere for dig. Lad mig skyde ham ned. Du må gerne holde den i hænderne. Og så kaste den ned. Det ved jeg ikke, hvordan jeg så har det nemmere med det her. Okay, det styrer du. Du kaster ned uden at sparke. Du lader allerede 4. 5 forsøg. Yes. Vi kører nu. 1, 2, 3. Ej. Var det 4? Kom igen, det kan jeg slå. 3. 3 forsøg. 1, 2, 3.
4. Nej, du må ikke bruge hænderne. Hvorfor bruger du hænderne? Hvorfor går du ikke bare efter? Herude, så tænker jeg, så vil jeg bare gribe den igen. Du har fået 5, hvis du havde ramt med foden i stedet for hånden. 3. 2. Der fik du dine 2. Det er sjovt. 1, 2, 3. Nej, Christian. Ja, jeg ved det godt. Okay, sidste forsøg. Du får sidste forsøg. Skal vi give dig det sidste? Jamen, det kommer ikke til at ændre noget. 2. 3. Kom nu. 4. 5. 6. Nej! Nej, hvorfor tager du det? Hvorfor tager du det? Du skulle bare have ramt. Jeg kan ikke. Det var sidste. Nej. Det går godt med lovet jo. Lad os sige det sådan her. Dig og Jannik, I får lov til at få en samlet sidste plads. Så er du ikke alene om sidste plads. Det er jeg glad for. Det sætter jeg pris på. Men vi må afleveringer, jungleringer, det er ikke helt dit game. Nej. Nu skal du over, nu skal bolden ligge nede ved jorden lige om lidt, for nu skal du over dyst mod mig i en mod en tunnelkamp. Yes, fordi det kommer helt klart til at gå godt. Det kan være, du overrasker. Jeg tvivler stærkt. Er du klar på det? Yes. Du får lige den her. Good luck. Så er vi klar til tunnelkampen. Christian, er du med på reglerne? Det tror jeg. Vi spiller 3 kampe. Ja. Enten så scorer man 3 mål, men bliver der lavet en tunnel på en af jer, så vinder man kampen. Så fører du 2-0, og jeg laver en tunnel på dig, så vinder jeg. Før jeg er 2-0, du laver en tunnel på mig, så vinder du. Jeg siger, der går cirka 15 sekunder, ikke også? Så tror du på vundet. Nej, det tror jeg ikke. Det er 3 kampe. 3 kampe. Det kan være, der går 15 sekunder at vinde først. Og den anden. Men skal vi ikke bare... skal vi prøve det af? Yes, det bliver Lukas, du får kameraet her, så går vi også bare i gang. Få lov at starte. Jamen, det er jeg glad for. Og du ved jeg ikke. Det er simpelthen for mig. Ja, okay. Du skal jo ikke med dæk mål. Ja, ved du hvad? Det er ikke alt det, som jeg tror, du går efter alligevel, så det. Det er så også bare problematisk, når du får i hovedet. Oj! Jeg kom den første. Du har ikke tabt endnu. Det er rigtigt. Det kommer jeg nok... Du går efter kassen. Jamen, jeg har ikke rigtig noget andet valg. 15 af. Nej, det er deroppe. Jeg har set nok Facebook. Nå, har jeg fuldt nok med. Altså, alligevel så hopper du lidt på den alligevel. Jamen, jeg skulle da ikke, hvor fanden du var her. Har du egentlig nogensinde tabt? Jeg siger normalt, der får jeg 1 tunnel om året. Så vil sige, jeg kan måske tabe 1 kamp om året. Men i år har jeg ikke tabt. Så du kan blive den første. Kom, ja, det er... Så du får lov at starte igen. Så god er jeg ikke engang. Nej! Sådan værd, du har sådan et eller andet mønt for til videre. Så, indvend! Ja! Det er altid virkelig mål. Nej, det tæller ikke. Du får lov at komme videre. 1-0 til Christian. Jeg synes ellers, den var... Den var god, den der. Du fører 1-0 i den sidste kamp. Fuck. Jeg... Altså, du... Var det rigtigt, han ser det ikke selv. Jeg kan til nu, det er det, jeg siger. Altså, jeg sagde det fra starten. Det er fodbold, ikke også? Det er bare ikke min ting. Godt kæmpe, det skal du have. Det var... Jeg vil sige, du er faktisk ikke nem at lave tunnel på. Ved du hvorfor? Små ben. Meget god grund. Men også lidt, når du kommer hen til mig. Så er det som om, du går hen, så går du lidt tilbage igen. Så går du hen, så går du lidt tilbage igen. Du takler faktisk ikke rigtig efter bolden, og det gør det faktisk sværere for mig. Så nogle gange, hvis jeg møder en fodboldspiller, som bare vil have fat i bolden, så er det faktisk meget nemmere for mig at lave tunnel. Men så er det er faktisk tit, så er det svært at spille mod den der faktisk ikke er særlig god til fodbold. Fordi de aner faktisk ikke, hvad de laver. Nej, præcis. Og det gør også, det var også noget. Ja, og så begynder du at danse lige pludselig. Ja, men fætter, tusind tak, fordi du gerne vil med. Det er meget der takker. Nu har du ikke set en YouTube-kanal, ikke? Hvad det kommer på et tidspunkt, men I går ind og følge Fætter inde på Instagram. Hvad hedder du derinde? Fætter Official. Fætter Official, det kommer til at stå her nede i beskrivelsen. Husk selvfølgelig bare at abonnere på kanalen her, hvis du er ny. I kan selvfølgelig også følge Lukas, der har været med. Det kommer også til at stå dernede, men følg lige Fætter på Instagram. Og ellers så ses vi bare i næste video. Tak for det. I kan også lige kommentere, hvem I synes, jeg skal tage med næste gang. Nu kan I se, i dag har jeg haft en sanger med. De andre gange har jeg haft YouTuber med.
Det kan være, at jeg skal have en helt anden med næste gang. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad vi synes. Så ses vi. Hehehe